EU-domstolen har i praksis udvist mange forståelse og manglende respekt for vores fundamentale rettigheder, såsom forhandlingsretten og konfliktretten. De rettigheder er jo faktisk fastslået i artikel 28 i charteret om fundamentale rettigheder. Senest har vi set det i sagen om den tyske offentlige arbejdsmarkedspension. Her har domstolen vægtet hensynet til markedet med de fire friheder højere end hensynet til forhandlingsretten og konfliktretten. Og vi har set, at udstationeringsdirektivet er blevet omfortolket til et maksimumdirektiv. Det må der rettes op på. Vi støtter derfor varmt i FN's forslag til en social progress protokol. I LO er vi tilhængere af, at arbejdsmarkedets parter i størst mulig omfang regulerer arbejdsmarkedets forhold gennem kollektive overenskomster. Det er det, der skal sikre os mod mindst mulig indgreb fra politisk side. Og en naturlig konsekvens af det er selvfølgelig også, at vi er store tilhængere af den sociale dialog mellem arbejdsmarkedets parter. Og så er det jo i år, vi skal fejre 20-året fra indgåelsen af 10. aftale. Der er indgået mange aftaler, specielt på sektoren, men vi ser, at der stadig er problemer med implementering. Selv Business Europe anerkender det. Det må derfor være på tide, at der etableres et system, som kan løse problemer, som opstår gennem forkert eller manglende gennemførelse af parternes aftaler. Det er et problem, vi er nødt til at tage fat på i forbindelse med forhandling af parternes kommende arbejdsmarked. Og så en bemærkning til afsnit 6. Vi havde faktisk nogle ændringsforslag, som vi desværre ikke fik fuld imødekommelse på, og derfor vil jeg gerne i dag, Josef, forsøge, om vi ikke kunne lave et kompromis omkring punkt 217. I Danmark er det sådan, at arbejdsmarkedspensioner er en del af vores forhandlede overenskomstsystem, og derfor er det også privat. Derfor kan vi ikke leve med, at der stilles spørgsmål ved vores pensioner og ved vores overenskomster. Derfor vil jeg gerne foreslå, at vi i artikel 217, hvor der står, attempts to privatize healthcare and pensions should be opposed. Hvis vi sætter ordet public foran pensions, så har vi